Vi vil bevise monotonisætningen, som tager udgangspunkt i middelværdisætningen, som vi derfor først vil præsentere. Ud fra monotonisætningen kan man beskrive en funktionsforløb i et givet interval. Hvis man tegner en differentiabel graf f, som er defineret i det lukkede interval fra a til b, siger middelværdisætningen, at der må findes mindst én c-værdi, der har den samme hældning som den rette linje g, der går igennem punkterne a og b. Derfor gælder følgende udtryk: f mærke af c er lig med f af b minus f af a over b minus a. På tegningen ses graferne for g og f, samt grafen for h, der beskriver forskellen mellem f og g's y-værdi til en vilkårlig h-værdi, x-værdi i det lukkede interval a til b. Hvad er monotonisætningen? Monotonisætningen består af 3 dele. Den første del er, at hvis f mærke af x er større end 0 i det interval, så er f voksende i det interval. Den næste del er, at hvis f mærke af x er lig med 0 i det interval, så er f konstant i dette interval. Den sidste er, at hvis f mærke af x er mindre end 0 i intervallet, så er f aftagende i intervallet. Nu beviser vi så monotonisætningen, og vi har valgt at se på monotonisætningen for en voksende funktion, hvor f mærke af x altså er større end 0. Vi udvælger et vilkårligt par af x-værdier, som kaldes x1 og x2. Vi har som præmis, at x2 er større end x1. Hvis en funktion er voksende i et interval, må det gælde, at f af x2 er større end f af x1, for x2 større end x1, for alle x-værdier i det givne interval. Og det kan vi også se på vores tegning. Middelværdisætningen fortæller os, at der findes mindst et c imellem de to valgte x-værdier. For en voksende funktion må hældningskoefficienten for c-værdien være positiv, altså er f mærke af c større end 0. Dette er uanset hvilken c-værdi der vælges. Vi har altså f mærke af c er lig med f af x2 minus f af x1 over x2 minus x1. Da vi har som præmis, at både f mærke af c er positiv, og at x2 er større end x1, er såvel f mærke af c som brøkens nævner positiv. For at dette kan lade sig gøre, må tælleren i brøken også være positiv, og det er altså denne brøk, vi ser på. Godt, altså er f af x2 større end f af x1, for netop at brøken er positiv. Da f af x2 er større end f af x1, for x2 større end x1, er funktionen altså voksende. Og da c kan være en hvilken som helst x-værdi i det pågældende interval, gælder det, at f mærke af x også er positiv. Dermed er sætningen bevist, for den hedder nemlig, at hvis f mærke af x er større end 0, så er funktionen voksende i intervallet. Beviset for monotonisætningen ved de to andre tilfælde bevises med samme metode. Og så nu til de andre dele af monotonisætningen. Som Victoria sagde lige før, så kan man bevise de to andre dele af monotonisætningen på samme måde, som vi gjorde med den voksne. Og det er igen, hvor vi tager udgang i denne sætning. Så nu tager vi udgangspunkt i en funktion i stedet for, hvor den er aftagende. Og i det, den er aftagende, så kan vi komme frem til, i stedet for at være positiv, at f mærke af c må være negativ. Og når f mærke af c er negativ, og x2 minus x1 stadigvæk er positiv, må f x af 2 minus f x af 1 være negativ, for at f mærke af c kan være negativ. På samme måde kan man også bevise den sidste del, hvor at i stedet for har med en konstant funktion at gøre. Og når vi har med en konstant funktion at gøre, så vil det f mærke af c i stedet for være lige med en konstant, altså 0. Og for at f mærke af c kan give 0, mens x2 minus x1 er positiv, så må f af x2 minus f af x1 altså også være 0, da det er den eneste mulighed for, at f mærke af c er 0.